Morten har arrangeret en blind date via den sociale webtjeneste Facebook. De har aftalt at mødes på Jensens Bøfhus, Mortens yndlingsrestaurant. Ja, jeg har jo altid datet meget på internettet. Jeg startede med at bruge sådan en side, der hed Chatrouletten, men det gik ikke så godt. Der fik jeg en date over i Californien, men hun mødte ikke op, og så var jeg nødt til at flyve tilbage igen, så det var ret træls. Men nu bruger jeg det, der hedder Facebook i stedet for, og det er meget bedre. Så, prøv lige, jeg tror hun kommer. Nej, det var jo bare en kat. Men nu bruger jeg så det der Facebook, og det er meget bedre. Så poker jeg bare en lækker pige sådan 10-12 gange, og så kan det være, så skriver hun måske til mig sådan, hvem fanden er du, eller et eller andet. Og så skriver jeg så til hende, mød mig på Jensens Bøfhus kl. 17. Og så er det jo bare at møde op og vente. Ja. Jo, altså, jeg hører, hvad du siger, nu skal du lige tænke, nu skal du lige tænke på, jo, men jeg hører, hvad du siger, nu skal du lige tænke på, at jeg er psykolog. Det kan da godt være, derfor skal du stadigvæk ikke stjæle min cykel. Den er god, den der. Det er en god en. Altså, en psykolog, der stjæler en cykel, det er sjovt. Og prøv at høre, den er også sjov, fordi han er psykolog, så han behøver ikke at stjæle en cykel. Så han kan købe sin egen cykel. Lige præcis. Så, det er sjovt. Det er der. Så skal vi bare have en idé til, at det er ikke helt nok, det her. Nej. Hvad fanden kunne det være? Jeg har det, Anders. Prøv at høre. En gut, der dater helt vildt meget, og det går galt for ham hver eneste gang. Kan du se det? Ja. Han går ud og dater mange forskellige kvinder, og så går det galt for ham hver gang. Spillet mellem, at han dater, og det går galt, det kan godt være sjovt. Det kunne man godt lave noget sjovt ud af. Jamen, hvad vil du lave af sjovt med den? Altså, Nå, han dater. Jo, men altså, hvad er det sjove? Du kan virkelig ikke gøre noget sjovt med den idé. Nej. Altså, det er faktisk en rigtig dårlig idé. Den kan vi simpelthen ikke bruge. Nej, nu skal jeg ikke mere. Så må vi jo finde en anden. Ja. Hvad er sjovt?